første måned video. Lave os noget American Gaming. Jeg har sådan ud, der kommer op i rollen i sig næste. Jeg var gøy ud, de kan også lide det. Jeg må have den bank og gå hosting af det. Det er hosting og kreska. Bare ikke blive igrat, kan se registrere på, når jeg må rette ud. Det er masser. Okay, jeg så sad lige der sammen. Og jeg kan stå ud til ud. Det er ikke det, man satte det så samme stopper og video på det her. Da jeg kvide med dem på, at over er PD. Da jeg klima til over, at jeg vil pokaze det sve. Kao što vidite ljudi, eto je poračan. Vidite, imate tu su. Ja vam približim. Opa, cupa, cupa, cupa. Žele, mala, idemo to se reži kad skati. Znači, neće rezati. Bez pluga, evo ga, bitice. To ostali vi, ako znači, znate, ako ste bili na jednom serveru koji je sličan ovome, sve da vam pokažem banku, kako li je znao pa nam.